nogensinde. Amerikanerne er nu overbeviste om, at det malaysiske passagerfly med 298 ombord blev skudt ned med et russisk jord-til-luft-missil. Russia supports the separatists, supplies the separatists, encourages the separatists, trains the separatists, and Russia needs to step up and make a difference here. Det var et missil, som de her amerikanerne siger blev affyret fra et oprørskontrolleret område i Øst-Ukraine. Dermed øges presset på Ruslands præsident Vladimir Putin. Og USA vil forsøge at få EU til at gennemføre yderligere sanktioner mod Rusland. Efter min overbevisning, så jeg gerne, at EU stod samlet om at lægge yderligere pres på Rusland, når vi mødes her på tirsdag. Jeg mener, det er tid til yderligere sanktioner, og også at vi skal gøre det klart, at vi er klar til at lave flere sanktioner, hvis ikke Rusland nu de facto også bidrager til at skabe fred i Ukraine. Imens venter de pårørende, som her i Holland, stadig på nyt om deres afdøde familiemedlemmer. I don't know where they are. You can go to them. I want their funeral. I want to arrange their funeral. I can't. I don't know where they are. Oprørerne har i dag kørt 196 af de dræbte væk til et ukendt sted i dette tog med kølevogne. De fleste lig, siger OSCE, er nu blevet samlet. Vi har selv set kølevognene, der skulle være fyldt med lig, ikke så langt herfra. Men der bliver altså stadigvæk båret ligposer væk herfra, og der er ingen information om, hvornår man har fået alle passagererne samlet ind. Hvornår de døde bliver sendt hjem til deres familier, vides ikke. Mr. Putin, send my children home. Send them home. Please. Please.